Hej. Hej. Kan jeg hjælpe dig? Ja, tak. Hvor er mælken? Mælken er ved køledisken. Okay. Og hvor er brødet? Brødet er ved indgangen. Tak. Velbekomme. Undskyld. Hvor er grøntsagerne? De er foran til højre. Super, tak. Selv tak. Hvor er tomaterne? De er her. Hvor meget koster de? De koster 20 kroner per kilo. Okay. Vil du have en pose? Ja, tak. Værsgo. Og agurk? Agurk er derovre. Hvor meget koster en agurk? Den koster 12 kroner. Jeg tager en. Fin. Har I kartofler? Ja, de er i kasserne. Er de i pose? Ja, eller løse. En pose, tak. Okay. Hvor er gulerødderne? De er ved siden af kartoflerne. Tak. Velbekomme. Jeg leder efter løg. Løg er der. Gule løg, tak. Gå. Hvor kan jeg veje dem? Ved vægten derovre. Okay. Sæt mærkat på posen. Sådan. Perfekt. Jeg er klar til at betale. Kort eller kontant? Kort, tak. Indsæt kortet. Sådan. Tak. Vil du have en kvittering? Ja, tak. Her er den. Tak. God dag.
I lige måde. Hej. Tak fordi du så med. Nye videoer kommer snart.